For et stykke tid siden, der fik jeg et brev ind ad døren, hvor der stod, at nu kunne jeg vælge mit eget elselskab. Nu er jeg godt nok glad for at få den mulighed. Fordi jeg har godt nok rigtig mange gange kigget på stikkontakten derhjemme og tænkt, det kunne godt være dejligt, hvis der kom en anden strøm ud af den. Det frie elvalg, jamen altså mage til vrøvl. Jeg kunne læse ud af det her brev, at jeg blandt andet kunne vælge mellem Dong og Vattenfall. Dong og Vattenfall. Jeg vandrede hvileløst frem og tilbage derhjemme. Åh, kom nu Frank, nu skal du sgu vælge rigtigt. Dong eller Vattenfall. Åh, den skal sidde i skabet den her, det er helt sikkert. Dong eller Vattenfall. Fordi vi ved jo alle sammen godt, i det øjeblik vi selv får muligheden for at vælge, så har vi også selv ansvaret, hvis noget går galt. Hvis strømmen ryger hjemme hos os nu, så ved jeg godt, hvem der er en idiot. Så kigger naboen lige ind over hækken og siger, valgte du Dong? Ja, det kom jeg vist til. Dumme Franke. Mens jeg vandrer hvileløst frem og tilbage derhjemme, der får jeg da gudskelov en åbenbaring. Jeg vil tage 14 dages fri. Så vil jeg bruge en uge på at besøge Dongs nye fabriksfaciliteter nede på Sydhavnen, lige for at se de nye fede, de har fået bygget op dernede. For sådan en gul sikkerhedshjelm på hovedet, går rundt sammen med en 3-4 kittelklædte Dong-medarbejdere. Ah, det er faktisk spændende at se. Det er det. Ah, det er helt sikkert. Det er lækkerier. Det er lækkerier. Det er det. Det er helt sikkert. Og de der ledninger deroppe, de er så forbundet til nogle andre ledninger, eller hvad? Ja. Sådan skal det jo være. Ellers kan strømmen jo ikke komme ud af huset. Nej, for sådan. Lyder ligesom fedt og lejende i luksusfælden. Jamen, det tror jeg godt, jeg kan finde ud af. Det tror jeg har forstået. Det kan jeg godt klare. Og det der, det er så den nye dynamo, jeg har fået sat op. Og den kan lave det der 220 volt, jeg skal bruge. Kan vi hive 350 volt ud af den, hvis vi har lyst til det? Nej, det er jo en dum idé. Ja, det kan jeg godt se. Det er klart. Jamen, jeg kan da slet ikke udelukke. Det kunne da godt ske at blive jer. Nu skal jeg selvfølgelig lige hjem og læse de her 9 ringbind omkring Dong, inden jeg tager den endelige beslutning. Så lad være med at åbne nogle champagneflaske. Og så op til Sverige en uge. Op og besøge Vattenfall. Op og kigge på en dynamo, der ligner meget. Eneste forskel er, at man siger, jeg tror ikke helt, jeg har forstået fidusen med det frie elvalg. Hvad betyder det, om strømmen kommer fra Dong, eller Vattenfall, eller Ceres, eller Elro, eller Energi Fyn City, hvis den alligevel skal ind i en elsparepære, som udsender det mest deprimerende, livsfornægtende dødslys i universet? Man har læst en bog i 10 minutter fra skadet af Niels Barpære, som har lyst til at skyde sig selv. Glødepæren, det var en god pære. Den skulle smides ud. Hvorfor? Det var endda så god en idé, at det blev symbolet på den gode idé. Bling! Det er glødepæren. Forestil dig lige et kort øjeblik, den skiftede ud med Niels Barpære. Helt mørke. Så sådan en 5-6 flakkende forsøg på at komme i gang. Mørke igen. Så et helt svagt, grønt, nærmest radioaktivt skær, der ganske langsomt går i et hvidt dødslys, hvor man får lyst til at skyde sig selv. Det er ikke nogen god idé. Det er en lorte idé.